Skulle vi ikke bare prøve at vise rundt på websitet og lige fortælle, vi kan jo lige fortælle, hvem vi er. Mm-hmm. Vi har startet det her Chart Ninja sammen, så Rit og jeg hedder Anders. Og det er jo bygget på den her indikator, som du har udviklet, Sarit, som måske er mere nærliggende, du fortæller om den. Hypnotics Supply and Demand. Histogrammet har noget, som vi har. Ja, og så vil vi bare gerne gøre det tilgængeligt for en masse, og en masse godt indhold, vi synes, vi har at byde ind med. Ja, så det er sådan basically det. Det er helt nyt. Så ja, jeg ved ikke, om Det har er du det. noget? Har du noget, Sarit? Nej, jeg synes bare, at altså historisk set har det her software været måske lidt små kompliceret, så vi har også ligesom simplificeret det ved at fjerne en masse af de der indstillinger, som er måske mindre vigtige, og så efterladt dem, som man skal fokusere på. Og på den måde, så synes jeg også, at det bliver meget nemmere for os, også ved at introducere de her dashboards, så man ikke engang har noget software, man skal installere. Man kan bare besøge en side, og så har man i hvert fald en masse inspiration til nogle forskellige positioner, man kan overveje. Præcis. Kan jeg gøre dig til host? Så kan du dele skærm, Sarit? Ja, det kan det godt. Ja, skal vi prøve at se, om jeg kan... Det skulle være muligt nu, ikke? Yes. Og så stopper jeg lige med at dele den der. Og sådan der. Nej, tror jeg ikke. Så det kan ikke passe, så har hun lige tabt. Jonas, jeg muter lige dig. Fedt at se dig, du er her, by the way. Um, okay, Yes. Skal vi kaste os ud i det? ja, det synes jeg. Ja. Jamen, Chart Ninja er en side, som er lige blevet lavet. Den er stadig i proces, kan man sige, at ændre på det hele tiden. Og siden er sådan meget enkelt. Den indeholder sådan lidt nogle forskellige, den har lidt forskellige informationer, men også lidt funktionalitet bagved. Um, så bagved, når man melder sig til, det kan man gøre ved at altså trykke på pricing her, så kan man sige, at vi har to forskellige modeller. Det er den gratis udgave, hvor man får adgang til nogle videoer, nogle optagelser, og så har man den her premium, som koster lidt penge, og her får man adgang til alle de her ting, som står i listen. Så når man ligesom meldt til, altså, så har man mulighed for at altså få adgang til de her forskellige sider, udover at få adgang til softwaren, som man gør. Og så her i Education, så har vi et kursus, og det er noget, som jeg har arbejdet på i lidt over 3 år, og det er sådan set uh, et meget, meget, meget dybdegående kursus om price action trading med fokus på udbud og efterspørgsel, altså metodologien og distribution og likviditet. Så den går meget i detaljer omkring, hvad likviditet er, um, um, hvad det betyder, hvordan det påvirker en marked og så videre og så videre. Og så går den i gang med at forklare vildt meget omkring det, og hvordan man kan bruge det til at opbygge en tradingmodel. Så når man kommer igennem altså alt det her, og det er vildt meget, og det er meget omfattende, så når man er hen til den her framework, og den her framework, så får man ligesom en mulighed for at opbygge sin egen model baseret på nogle af de ting, som bliver præsenteret i den her kursus. Så jeg regner med, at det vil nok tage en masse tid at komme igennem, men når man ligesom igennem det, så har man mulighed for at ligesom opbygge ligesom den her metode, som er opbygget omkring nogle meget fundamentale ting, som vi gennemgår igennem de her forskellige dele af kurset. Ja, og jeg regner med, at vi bliver ved med at udvikle kurser, og så vil de dykke op her. Og så kommer der også en del hen, hvor vi får alle vores optagelser ligesom sat ind, så hver gang vi laver de her
live recordings, de der live sessions, så vil de ligesom være tilgængelige her. Så vil det være en ny, det hedder, ja, det kunne være eksempelvis live trading. Så når man trykker på det, så vil det ligesom være et link til vores arkiver, hvor man kan se alle de her forskellige videoer, som vi laver. Og der vil det være ligesom Anders og mig, der kigger på forskellige instrumenter ved at bruge softwaren og dashboarden, som jeg vil vise lige om lidt. Og så på den måde ligesom få lidt inspiration og mulighed for at stille spørgsmål, hvis man er med til de her live events. Ja, så har man de her dashboards, og de her dashboards, eller en enkelt dashboard for nu, men måske flere senere, men de er meget fede, fordi de giver et overblik over alt muligt forskellige handelsmuligheder baseret på supply and demand software. Jeg vil ikke gå i detaljer på, hvad altså alderen betyder og alt det, men jo lavere nummeret er, jo bedre. Det er derfor, at altså, når den er under 10 eller under, så er den grøn, og når den er over, så er den orange. Men det vi kan se her, det er, at det er en købsignal på euro Norwegian kroner på 4 timer grafen, og det er entry-prisen, og det er stop-prisen. Så det kan man ligesom bruge til at gå ind på selve grafen og ligesom kigge på den her mulige trade. Og vi har noget software, som kører på en server, og den scanner alle de her forskellige instrumenter på mange forskellige tidsgrafer, ugenlige, daglige og 4 timer har vi begrænset det til. Og så bliver alt det her sendt til hjemmesiden, som ligesom præsenterer det i en tabel, som vi kan se her. Og vi har alt fra crypto til indices, til FX, til commodities og alt muligt forskelligt. Ja, og så har vi den her del, og det er trades, og det er de her trades, som vi selv er i. Og den her er faktisk noget, som jeg åbnede for, det var i sidste uge, og jeg tænkte, jeg vil gerne købe hernede. Den har jeg faktisk lukket. Den er jeg ud af, det skal jeg lige opdatere. Men det er en trade, som var meget interessant, og her kan vi se, at strategien er demand at entry time frame price based liquidity, og når man har taget kurset, så vil det give meget god mening, og så har vi vores high time frame og vores entry time frame, de er det samme, fordi det hele foregik på samme graf. Og så har vi sådan en beskrivelse af det her, inden jeg ligesom gik ind i handlen, og så lidt altså narrativ omkring det. Så hvis det var nogen følelse, og så hvis den her trade var ligesom, den har udviklet sig til enten være positiv eller negativ, så vil man naturligvis gå ind og ligesom flytte stoplossen, eller ligesom reducere eksponering, eller måske scale ind eller ud af den her position, og så vil alle de her informationer omkring det være herinde. Så er der en lille del til note. Og så her har vi sådan et skærm dump, som vi kan faktisk se på det, og det var den her trade. Det var faktisk en webinar, en symposium for et par dage siden, hvor jeg ligesom gik ind i den her trade, altså under selve webinaret, og det så meget fint ud. Det var en meget fin lille dealing range, og så havde vi lidt demand hernede, og softwaren var meget glad for det, så det var bare klik, og så var jeg inde i den. Så hvis vi går tilbage, vi kan lige kigge på en anden, også i CAD. Ja, det var endnu en trade. Management, den blev lukket ud. Altså en er lidt om handlen inden, mens jeg var i gang, og så lidt om strategien, de forskellige tidsgrafer og dens status og resultatet af det. Og som I kan se, så vil de variere selvfølgelig, hvis vi kigger på CAD igen. Den er åben, den har jeg stadig åben, den ser meget, meget fin ud. Den er lige stukket af, lige her og nu. Jeg valgte at købe altså hernede, lige her omkring, og lige nu er den lige ved spise den her lille 4 timer supply område, så den er på vej op til den her, så vi er ud af handlen her, så vi sælger den her, det her part, når prisen kommer hertil. Så det er faktisk et købsignal her, og så salgsignal her. Så den vender jeg også lige lidt på.
Ja, så sådan ser vores handler ud, og der har vi en hel del forskellige positioner, og se om der er sikkert nogle taber her. Der var en lille taber her. Igen, strategien. Inden jeg kom ind i handlen, mens jeg var i, og så følelser, og så kunne jeg sige her, at jeg var ikke så, ja, det var jeg havde nogle bekymringer omkring det her, så begyndte jeg at lukke den ud sådan lidt tidligt. Ja, og så har vi dem, og de blev opdateret sådan flere gange om ugen, fordi hver gang jeg åbner en trade, så skriver jeg en lille blogpost her, så de vil dykke op her i listen. Og så har vi forums her. Altså herinde, så kan vi ligesom, vi kan diskutere alt muligt. Her har vi sådan en post til vores software. Så her så kan vi læse lidt om selve softwaren. Her kan vi hente. Så når man melder sig til, så får man adgang til den her form. Så kan man bare gå hen og så trykke på det her link, så henter man alle vores software ned. Så installationsvideo og lidt nogle flere informationer omkring, hvordan det vil ledes. Og jeg tænker, at hele vores hverdagskommunikation vil foregå herhen, hvor vi ligesom diskuterer alt fra altså trade ideas. Hvis det er nogen, der har oplevet lidt problemer, så kan vi også tage den herhen på support form. Og så har vi nogle generelle ting her i forhold til, whatever. Read before you post. Det var sådan lidt nogle regler omkring, hvordan man skal opføre sig, når man er herinde. Det var stort set det. Det er meget enkelt. Og en anden sådan meget fin ting, det er, at hjemmesiden er på engelsk, men hvis man vil oversætte det, så skal man bare trykke på den her lille dut, så går den ind og ligesom oversætter det hele. Og hvis man vil prate svenske eller norsk, så kan man også ligesom gøre det her. Så det er en meget fin lille mulighed for at skifte mellem forskellige sprog. Så vi ikke skal ligesom gøre det hele på mange forskellige sprog, fordi det er lidt uoverskueligt, synes jeg. Men sådan ser det ud nu, og jeg tænker, at det kommer til at ændre sig sådan undervejs. Men det er det er i opstartsfasen, kan man sige, så vi vil begynde at ligesom tilføje ting og komme nogle nye tiltag, alt efter hvad medlemmer synes kunne være interessant at se. Hvis folk tænker, vi vil gerne have lidt mere information om crypto. Kan du ikke sådan lave sådan en forum omkring crypto? Det kan vi det godt. Så kan vi tilføje sådan en, og så kan den diskussion foregå altså på den tråd i vores forum. Så det hele er sådan, det er meget dynamisk, det er meget nyt, så det hele bliver ligesom udformet efter folks ønsker og behov i vores fint lille community. Men ja, det er stort set der. Jeg ved ikke, om du har noget, du vil tilføje, Anders? Ja, og jeg vil sige, at i forhold til den her dashboard, der skal man huske på, at det er sådan en vejledende, så man skal ikke gå ind og bare tage de der priser helt blindt. Man skal stadigvæk kvalificere hver eneste trade selv, så man får ligesom her en idé om, at nu kigger vi på euro og norske kroner på 4 timers grafen, så går man ind og kigger på sin graf, og så ud fra sin egen strategi, så analyserer man sig frem til, om man synes, det kunne være en god zone at handle fra, og så tager man selvfølgelig den handel, så det står man fuldstændig selv på mål for, det skal man lige huske. Så man kan ikke bare sådan blindt gå ind og tage de her priser og så handle på det, og det samme gælder med softwaren. Altså det er en super god indikator, det tror jeg, det er der flere her, der kan skrive under på, der bruger den dagligt. De er også uddannet i at bruge den. Og de ved også, man ved, at man skal selv kvalificere sine trades, så man får vist rigtig mange interessante zoner på en graf, alt efter hvad for nogle settings man kører med. Og det er så vores opgave og jeres opgave, altså brugerens opgave, selv at være i stand til at identificere de zoner, man vil trade fra. Så det er meget vigtigt at forstå, at det ikke bare er en indikator eller indikatorer, som man smider på grafen, og så bliver det hele gjort for en. Man har selv et stykke arbejde. Men det, der er det fede ved det, det er, at softwaren er rigtig god, og når man først forstår at bruge den, jamen så har man virkelig en edge i markedet. Det er i hvert fald min oplevelse af det, og min erfaring med det. Og så er det fedt, at vi har flere, der er profitable brugere med den her software, og de vil alle sammen bidrage til at både komme
idéer, altså trade-idéer og ja, feedback på, hvis man har spørgsmål. Det er jeg ret sikker på, at vi er alle indstillet på at dele viden. Det er ligesom det, der er hele formålet med det her site her, det er, at vi alle sammen kan blive gode tradere. Og derfor så har vi også prøvet at holde prisen så lav som overhovedet muligt for at være med her, så det skulle gerne være muligt at få tjent det hjem, inden en måned er gået. Men ja, ellers så har jeg ikke rigtig noget. Jeg synes bare, man skal tjekke det ud, og så kan man altid række ud til Sarit eller jeg, og så kan vi svare på spørgsmål og sådan. Vi kunne altid prøve at lave noget, hvor vi går ind på grafen og analyserer og sådan noget. Jeg synes ikke rigtig, at vi skal gøre det i dag. Nu var det for lige at vise, at vi er gået i luften med det her. Det stadigvæk er helt nyt, og vi vil gerne have jer med til at udvikle på det, som Sarit siger. Mm-hmm. Ja. Ikke sikkert. Er det nogle spørgsmål? Jeg har lige set et par spørgsmål der, dem har jeg lige taget. Det første spørgsmål, det var, om det kører på en iPad. Det gør det ikke. Det kører på PC og på Mac. Det er fordi, den skal køre inden for konteksten af MetaTrader-terminalen. Og den kører selvfølgelig på alt muligt forskelligt, men ikke lige iPad. Du kan godt bruge MT4 på iPad, men den her software kører ikke på MT4 på iPad'en. Så den skal ind på en computer. Og den anden, det var så, om supplementet kommer der i andre tidsrammer end 4 timer og dagligt. Ja, det gør det. Det kan bruges fra alle tidsrammer, fra minutgrafen, 15 minutter, og så helt op til månedgrafen. Men vi har gjort på dashboarden her, skal lige se, hvad jeg gør. Den er her. Vi har valgt at ligesom begrænse det til de lidt mere langsomme tidsrammer, fordi hvis det var 1 minut, så er det virkelig for det første er de mindre profitabelt, altså dem, eller lidt mere besværligt vil jeg så sige, dem på minutgrafen, men dem på ugenlig graf og daglig graf, dem kan man, det er lige før man kan bare tage dem og handle ved dem, fordi de er så vigtige, at de holder typisk i meget, meget lang tid. Så hvis eksempelvis prisen kommer ned til en ugenlig demand, som vi så på den forrige trade eksempel der, ligesom prisen kom ned til den der lille boks, som softwaren og dashboarden viser, og så kom jeg ind i den, og så sidder den bare på den i meget lang tid. Jeg har været inde i den i over en uges tid, og det er først nu, at den begynder at bevæge sig. Men i mellemtiden, så kan man ligesom vælge at komme ud af den, eller bare beholde position. Hvorimod de der 15 minutter, 5 minutter, 1 minut grafer, de kan være lidt mere komplicerede. Det kræver i hvert fald en kundskab, som gør det muligt. Ja, jeg vil også lige tilføje, at med den her indikator, den viser jo de her supply and demand zoner på alle tidsrammer, så det er ikke kun det, der står på dashboardet her, den kan vise det på alle tidsrammer, og så er der bare super mange måder at anvende den på, og strategier og trade med de her software på, så man kan udvikle helt sit eget, men man kan selvfølgelig også blive inspireret af os, og vi har nogle strategier, vi bruger hver især, og dem deler vi selvfølgelig gerne ud af og med alle, det er klart. Og så der er faktisk der er rigtig mange muligheder for at bruge det her på rigtig mange måder. Så det kommer også an på, hvordan man trader, hvad man trader, altså hvad man gerne vil trade, og hvad for nogle tidsrammer. Men dashboardet her, det er rigtigt, som Sarit siger, det vil vi holde på 4 timer, det er det laveste, fordi at det godt kan være, hvad skal vi sige, kompliceret at komme ned på de forkortede tidsrammer. Og så kan jeg se binding, den har du svaret på. Ja. Okay. Det er om det er en bindingsperiode, og det er det ikke. Det er en månedlig abonnement, som du kan se her. Så man betaler per måned, så hvis ikke du kan lide det, så kan man bare opsige det. Så man betaler 1 måned i gang. Så det er super nemt. Det er ingen upsells. Vi vil ikke sige, du får adgang til det her, men hvis du betaler lidt mere, så får du adgang til det her. Det kommer vi aldrig nogensinde til, fordi det synes jeg det er træls. Jeg havde det selv også. Vi vil ikke udsætte andre for det. Så vi har 2 gratis, som giver adgang til nogle videoer. Premium til en meget lav pris, så får
hvor du får adgang til alting, og så er det bare det. Super nemt, meget overskueligt. Kan du ikke lide det, så kan du bare trykke på opsige-knappen, og så er det det. Så meget, meget enkelt, meget, meget nemt. Yes. Vi kommer aldrig til at bede om penge for noget andet, det vil jeg også sige. Og man kan altid række ud og få support. Vi hjælper selvfølgelig gerne. Det vigtigste for os, det er, at man får en god oplevelse med det her software, det her website. Det handler i bund og grund om, at vi alle sammen gerne skal have nogle gode trades og udvikle vores trading. Lige præcis. Lige præcis. Har I andre spørgsmål om noget? Har du andet, du vil tilføje, Anders? Nej, det har jeg ikke lige. Jeg tænker på, om på onsdag eller på et tidspunkt, så kan jeg kan prøve at sætte noget live trading op, og så kan folk ligesom komme ind og prøve at se det her blive brugt. Softwaren. Super fint. Ja. Alright. Jeg Super ved fint. ikke, Niki, jeg ved ikke, om du er her nu, men jeg tænker, du kan sætte noget op i dit netværk til dem, der har interesse i det. Det snakker vi med Niki om. Yes. Ellers så Ja. har jeg ikke andet. Super. Så kan vi call it a wrap. Let's do it. Okay, så siger vi bare tak for i dag. Jamen selv tak. Tak alle sammen. Yes, kan I have det godt. Hej med. Hej.